Daniel, du tror på få mål mellem Holland og Argentina. Hvordan kan vi så få nogle høje også, hvis vi gerne vil satse lidt? Det kan vi få, ved at vi går ind i noget, der hedder halvtid-fuldtid, hvor at, jeg har sagt her til dagens risky bet, at Argentina, de fører ved halvleg, og kampen ender uafgjort. Og det har jeg fået hele odds 15 på, inden hos Tipico. Og indtil videre, der er Holland i de her playoffs-kampe, altså, de har slet ikke præsteret fra start af. Det så vi mod Costa Rica. De fik ikke scoret i hele kampen. Og da de spillede mod Mexico, der kom Mexico først foran, men efter at de kom bagud, så viste de, at de kan sagtens komme frem på banen. Og hvis Argentina de kommer foran ved halvleg, så kan den sagtens endnu udgå den her kamp. Så jeg synes, at 15, det er et rigtig højt odds. Men er det ikke lidt urealistisk? Det er det. Det er det ikke, vil jeg ikke sige. Men chancen er der. Til odds 15, det synes jeg er alt for højt sat. Spændende. Jeg tror, jeg vil gå ind og vinde kassen hos Tipico.